I dagens podcast har vi en unik Volvo-kender med. Han har en YouTube-kanal med navnet Batmo 365, som ikke er en Volvo-kanal, trods de ikke har andet. Kasper er manden bag det hele. Hans liv er mest biler og motorcykler og en smule træf i ny og næ. Selvom man ikke skulle tro det, har Kasper også andre interesser, og det kunne være at fiske. Han har lige været i Mexico for at undersøge, om de danske drifter i virkeligheden er derovre. Men nu når han alligevel var der, kunne han lige så godt tage på en fisketur og fange sin største fisk nogensinde. Dagens podcast er præsenteret i samarbejde med drymeetups.com, hvor du kan finde dine meetups nemt og gratis. Nu har de også en mobilapp, du kan hente til din telefon for at gøre det endnu nemmere. Så går vi sgu i gang, og det her lækre musik, det er sluttet. Det har jeg lige rocket med til. Jeg synes, det var godt. Batmo 365, alias Kasper. Ja. Velkommen til podcast. Mange tak. Det er et projekt, der har taget lidt tid for os, egentlig at få til at du, fordi vi har snakket om det for... Ja, ever, siden jeg startede en podcast. Ja, det tror jeg. Hvor længe siden? Halvår, ni år? Ja, i hvert fald, ja. Så nu er det endelig lykkes. Jamen, det er også, altså, enderne skal mødes, ikke? Enderne skal mødes. Men det var faktisk, fordi vi snakkede jo om, at vi skulle vente, til du var i Mexico. Fordi du har jo intet indhold i dit liv, før du kom hjem fra en ferie, så du havde noget at fortælle om. Jeg havde intet at fortælle. Hvis jeg ikke havde været i Mexico, så skulle det være en meget lang, tom podcast, hvor jeg ikke har sagt noget som helst. Det ved jeg ikke. Det vil jeg gerne lige tænke over. Nå, men nu lykkes det. Jeg på min podcast her, der har jeg startet med at lave sådan 5 hurtige spørgsmål til folk, lige for at finde ud af, hvem de er. Og det ene her, det er ekstremt sjovt, og det skal du høre om lige om lidt. Først skal de høre, er du rig? På oplevelser, ja. Og jeg mangler da ikke noget. Sådan, synes jeg. Nej. Rig? Arh. Det må jeg trække. Og hvad er definitionen af rig? Det er jo altid den her, men altså, typisk hvis folk ikke rigtig svarer, så er det fordi, de er rige. Jamen, jeg er også lige kommet ind fra Mexico, det dryssede ud af min taske, så siger jeg ikke. Ja, ja. Jeg er rig på Volvo. Ja, det ved jeg, det skal vi snakke meget mere om i den her podcast. Har du kørt over 200 km i timen? Ja. Det har jeg også. Tillægsspørgsmål, har du mistet dit kørekort? Ja. Det har jeg også. 3 gange? Nej, det har jeg ikke. Kun 1 gang. Må ikke sige nogen. Det er kun os, der ved det. Ja. Nu bliver man med os. Så er der den her, som jeg tænker, den er meget sjov, og det er altså en, jeg lige har fundet på. Har du gjort noget i Mexico, som vil være ulovligt i Danmark? Nej, det tror jeg ikke. Sådan, der er ret meget militær og politi i Mexico, så ja, nej, det tror jeg faktisk ikke. Nej. Så på den måde, og det er fordi, du har jo været rigtig i Mexico. Vi andre bruger det som et dække, når vi kører for stærkt. Ja, jeg spurgte faktisk dernede, om de havde hørt om Snap Nation. Og de vidste jo ikke rigtig, hvem han var. Nej. Så Snap, jeg ved ikke, hvor du har kørt rundt henne. Nej, alle de gange, han har været i Mexico og driftet rundt, det var da pudsigt. Ja, så det er ikke, hvem han er. Nej. Men nå, det var ved, alligevel, det havde jeg regnet med. Har du nogensinde investeret i bitcoin? Nej, og så kan vi diskutere, om det er en fejl eller ej. Nogen er blevet rige på det, nogen er blevet fattige. Ja. Og så vil jeg lige vende spørgsmålet om, har du nogensinde investeret i bitcoin? Aldrig. Okay. Jeg kan aldrig finde på det. Nej, jeg ved ikke nogen. Altså, jeg kender, eller nogen bekendte, som har investeret og har tjent nogle gode penge på det. Ja. Jeg tror, man skulle have været med tidligt ude, uden at skulle vide det. Ja. Altså, nemt at være bagklog jo. Meget nemt, ikke? Og dengang, der tog man jo ikke, vel? Nej, fordi der troede man ikke, det blev til noget. Tænk mig, du er sindssyg, hvis du smider 1000 kroner på det der. Hvorfor skulle du gøre det? Du ville godt smide pengene ud af vinduet. Har du nogensinde gået på... har du gået til noget på aftenskole, har jeg skrevet spørgsmålet? På aftenskole? Nej, det kan jeg sgu ikke lige huske, men jeg kan da huske, jeg har... Altså, nu kan vi lægge kort om bordet, og nu bliver det grimt. Ja, jeg er klar til at mute. Ja, tak. Du er nok klar med en klapsalve. Ja. Hvad det hedder? Jeg har gået til søspejder. Søspejder? Ja. Hvad anden er det? Nu kom det ud i lyset, beklager. Ja. Nu giver det mening, det hele. Søspejder, jeg tror, som jeg husker, så sejlede vi rundt i noget, der hedder Aalborg Joller. Vi sejlede jo, altså, vi var på vandet. Jeg tror, jeg gik til et par år, så tror jeg, den interesse fadede lidt ud. Så er ingen sejlbåd til dig? Nej, jeg husker lidt mest om, vi sejlede rundt og tømte fiskernes garn, sådan set. så kan man det? Ja, åbenbart. Det var tilbage i, ja, det må have været i... Ja, nu er jeg jo gammel, så det må have været tilbage i 92-93. Okay. Der var 12-13 år gammel. Jeg har aldrig hørt om før, det der. Nej, men ja, det er heller ikke noget sådan... Jeg kan huske, at vi var de eneste søspejder, der var. Jeg tror, jeg ved ikke, om det, og jeg ved ikke, om det stadig eksisterer. Men, hvorhen i verden var det? Det var Vordingborg. Okay. 47-60. Nå, ej, hvor sjovt. Eller spændende. Ja. Nej, jeg vil hellere sige interessant, faktisk. Ja. Det var hverken det ene eller det andet. Og det er ikke, fordi jeg blev den store sejler bagefter. Ja. Jeg går til Sydland med op i biler. Ja. Det tænker vi skal snakke om nu. Denne podcast er altid på udkig efter nye sponsorer, så kunne det have din interesse for dig eller din virksomhed, så skriv endelig til os på theflybyman@gmail.com, og lad os se, om vi kan finde et samarbejde, der gavner os begge.
Kan du huske, hvornår alle de her ting de startede? Hvornår fik du interesse for biler? Jeg tror, historien starter med, at man starter med at tage kørekort, sådan set. Og, det så, var, så du havde ikke sådan noget barndoms med, du kørte knallerter? Jo, vi kørte markræs, og jeg har også kørt knallerter. Jeg havde Pugmanza Juvel med skivebremser, skivebremser og stjernefælge og helt muligt. Og sidst så kørte jeg så med Pug Cobra motor, 6 gears med nogle gode 110 og med motorcykelbagdæk og alt muligt. Og det triste var, at jeg nok solgte den for 5.000 kroner. I dag tror jeg, den koster 40. Ja. Men altså, så kommer man gennem meget på hylden, ikke, hvis man tænker ja, sådan. Ja, det er rigtigt. Og så startede jeg med, så kørte jeg også markræs. Det var cirka i samme periode. De der, hvad var 15, da man tog en alder kørekort dengang, ikke? Og så kørte jeg nok markræs til jeg var 17. Også i gamle Volvo 360 og Volvo 164. Det går nok ondt på nogen, men det var dengang, de ikke var så meget værd, ikke? Gammel Opel Kadett og... Ja. Ja, det startede det med. Så tror jeg egentlig, så tog jeg kørekort. Det var så 2 år om at tage. Hvorfor det? Fordi jeg var en doven læs, dengang jeg var ung. Du var den eneste, så? Nej, det var jeg nok ikke, men altså, jeg tror faktisk, den dag, jeg gik op, det var noget med, at jeg kom til skade med en finger og noget også, det kan vi tage. Ja. Så blev opereret og sådan noget, så gik det i stå, efter jeg var sygemeldt med det der. Så jeg tror, den dag, han sagde til mig, da jeg kom op, nå, men hvis du dumper i dag, så skal du starte forfra, for der var perioden bare udløbet. Okay. Det lykkedes også, og så har jeg også øvet mig efterfølgende flere gange på at tage kørekort igen. Ja. Og hvorfor gjorde du det? Det er sgu nok for at køre gaderæs og for at køre for stærkt. Okay. Min første bil, det var en Toyota Corolla DX fra 1986. Nej, det var da også fedt. Var det den, der var hatchback? Nej, det er sedanen. Og den var den døde sgu i rundkørslen ude ved Karabæk en gang. Der var en, der var bremset op foran mig, og noget bremset med hende bagved, hun så ingenting. Mm. Så bagenden på den, selve sedandelen forsvandt, så var den hatchback. Og ja, men hvad fanden røg jeg så ind i efter der? Så røg jeg måske ind i noget... Ej, nu bliver det grimt. Nu vil alle juble. Peugeot 306. Hold da om. Ja, det var sgu også en sort periode i mit liv. Har du virkelig haft en Peugeot? Ja. Nå, vi slutter podcasten her. Nå. Ja, tak for aften. Ja, det var sgu for meget, det gode. Ja, og så kom det 3-4. Jeg tror faktisk, mens jeg kørte op, talte jeg efter. 4 Golf 2'er. Har du haft så mange? Ja, det var meget populært på et tidspunkt. Ja. Golfen har altid været en populær bil, siden den kom frem, faktisk. Ikke? Og den ene købte jeg faktisk efter, at jeg mistede mit kørekort med en Opel Calibra. Da jeg var 26, blev jeg taget på Roskilde Motorvejen. Og jeg tror, på den daværende tidspunkt havde jeg vist en kæreste i Frederikssund. Og der var ikke nogen biler på vejen. Jeg overhalede en bil på vejen. Det var en civil betjent. Og jeg kørte 265. Han målte mig til 235, det var så, det var. Han stopper mig og siger, kunne tænke dig at se videoen, og jeg siger sådan rigtig kægt, nej, jeg ved godt, hvordan min bil ser ud bagfra, det er okay. Ja. Og så siger han, du mister jo kørekortet, og siger, ja, det har jeg regnet ud for længe siden, og så er det bare det, sagde jeg til ham, og dengang, der konfiskerede mig jo ikke bilerne. Nej. Så det var 2006, og så startede det egentlig derfra, så har jeg smidt kørekortet 2 gange efterfølgende, og sidste gang, jeg mistede det, det var så, da jeg var 33, og nu er jeg 43, og jeg gider ikke tage kørekort mere, faktisk. Nej, nu bliver lidt træt af det. Det er jo også dyrt. Ja, jeg kan ikke huske, hvad bøden var. Jeg tror, den var 10.000 eller sådan noget dengang. I fartbøde, så skulle du tage det kørekort og generhverve. Og man kunne få sådan en lynkursus, og man kunne have al teorien på en weekend. Altså 9 timer på lørdag og søndag. Det var hårdt. Jeg var jo klar til at begå selvmord efter den første time nærmest. Ja. Man havde ikke lyst til det, og det var kedeligt. Men ja, sådan det. Ja. Så. Ja. Jeg gjorde det ved at køre til Nordjylland. Og tilbage igen. Og hvad hedder det? Jeg overhældte så også nogle biler på motorvejen. 131. Jeg havde en trailer på. Nå, ja, okay. Og det var der så en politimand, der så, der røg det kørekort. Og det kostede faktisk 10.000, kan jeg huske med alt teori. Og jeg tog også en weekend intensiv kurs. Jeg var helt bollet i hovedet bagefter. Ja. Altså, jeg troede faktisk ikke, jeg kunne huske noget. Nej, men det kunne man godt. Det kunne man godt. Og så er det jo altid spændende der, når man sådan får at vide, nu skal du til teori på. Så aflærer man lige sit kørekort i døren. Og hvis du dumper, så har du ikke noget kørekort mere. De sagde også, lad nu være at køre herop. Altså, ja, for du kan ikke køre hjem. Nej, du kan ikke køre hjem, hvis du dumper. Nej. Nå, hvad har du ellers været igennem med alle de biler der, alle de kørekort der? Jamen, Opel Calibra, så røg jeg over noget Golf 2. Det var perioden med Golf 2'er. Jeg købte sådan en, lige efter Calibra'en, der var det faktisk Golf 2, en gammel postbil på gule plader, 4 gears, diesel, en rigtig snegl, ikke? Ja, det må det være. Den blev sænket meget, altså helt ned, og så kunne den jo køre fuld hastighed i alle sving. Jeg kan ikke huske, at min kammerat Thomas, der er mekaniker, han har faktisk et billede af den, hvor jeg sidder i den, og det er en hæslig vogn. Jeg havde faktisk sådan en... Mit sidste kørekort, det mistede jeg faktisk på at blive blitzet 3 gange. Altså,
Og der havde jeg sådan en, på den der gule Golf, der havde sådan en stort sten og stoffer. Sten har stået og pisser på sådan en kamera, hvor man på helt hjælpen, ikke? Og den kunne jo ingenting. Hvad fanden røg jeg ind i efter? Jamen, første Volvo, hvis vi lige skal vende den, den købte jeg tilbage i, jeg tror det var 2007, en Volvo 242 med turbo og karburatorkit. Og jeg har aldrig grinet så meget, så dengang jeg kørte hjem og havde købt den. Mm. Det er sådan en dum dubloklods der, der bare kunne båle af, ikke? Men jeg skal blive så høre, hvad er historien med det Volvo der? Har du altid været fascineret af det der Volvo, eller... Du er jo ikke en Volvo-kanal, når du laver YouTube, siger du. Nej, vi filmer også meget, men jeg har garagen fuld af Volvo. Der er ikke andet Volvo over det hele. Men er det sådan en barndomsstrøm, du har haft, eller har du tænkt sådan, ligesom mange andre, om jeg skal have en sikker bil, så jeg skal have en Volvo? Har der været sådan et eller andet? Nej, det der tror jeg egentlig fast med, min far har kørt Volvo, og har rodet lidt med Volvo, der var knægt. Det tror jeg egentlig, jeg har siddet sådan lidt i baghovedet. Og så tænkte man, nu skulle jeg edderbælme bare have noget, der kunne tumles, og så skulle det være bagstrukket. Mm-hmm. Ja, så blev det Volvo. Og så, altså undervejs, man ændrer jo smag undervejs, eller i hvert fald sådan, hvad kan man sige, man udvikler sig måske lidt i smag, fordi i starten, man synes, at 240'erne, de var vildt fede, og det synes jeg stadig, de er, og det er også den mest ikoniske Volvo, der er, sammen med Amazonen måske. Men så faldt jeg over de her 700-serie, har egentlig kigget på noget stationcar i et langt stykke tid, 745, og den fik jeg så importeret sidste år, eller var det sidste år igen? Det går så stærkt, som man kan. Ja, jeg kan ikke huske det. Så nu har jeg den, og så tænker jeg, ej, men jeg kunne også godt tænke mig ind i, sedan. Så nu har jeg købt en, det købte jeg faktisk, den blev leveret 4 dage, inden jeg rejste til Mexico. Ja. Jeg havde hyret ind til at køre og hente den op i Nordsverige, så vi kørte 12 timer hver vej for at få den hjem. Det er noget en tur. På ladvogn? Ja, det var derfor, jeg ikke gad og kørte op. Det var alt for meget. Den står hjemme i garagen nu. Og den er fed. Og ja, hvis man har set vores afsnit, vores første adventsafsnit, der bliver den faktisk vist lidt. Det er jo custom digital instrumentering, og der er meget. Altså, den er bygget lidt som en driftbil. Okay. Så, men den er flot. Nylakeret i marineblå BMW. Så nu har jeg også lidt BMW, Mads, fra Boost Junkie. Men det var kun farve. Ja, det må tælle lidt. Ja. Og nu er de begyndt at lægge Volvo-motorer i deres BMW, fordi BMW-motoren ikke kan holde. Nu er jeg stolt jo. Ja, men det hørte jeg faktisk allerede for et par år siden. Hvad var det? Jeg ved ikke, om det var faktisk var Master, der fortalte BMW Boost, men der var en, der sagde, at du skulle være at købe BMW, og du skulle hellere købe Volvo, de kan bedre holde til det, hvis du skulle lave en driftbil. Men de er også billigere. Ja. Altså, BMW er jo sindssygt populært, men det er larme lidt. Pepsi, I ringer bare. Kan man det? Det var ikke klar. Så skal jeg også noget drikke. Jeg gider ikke sidde her alene. Bliver tør i munden. Hvis det bliver for meget høb, kan vi altid bare klippe det ud. Det siger jeg valgt, så jeg får aldrig klippet noget. Så det hele med. Nå, men det, så er det bare sådan lave. Sagde du det der navn på det der læskedrik der, og så bliver vi jo bandet på YouTube. Hvad var det? Vi starter forfra, kom. Nej. Nej. Det er jo ikke den rigtige cola. Nej. Hvad hedder det? Men du har jo en sær fetis for Volvo, kan man ikke sige på den måde? Jo. Det er som om, jeg har det svært ved at sige nej, når hun kommer og tilbyder mig noget. Og det er ikke, fordi jeg sådan køber. Det er ikke, fordi jeg køber alting, for det gør jeg simpelthen ikke. Men altså godt eksempel er, at jeg har 2 P23 rødblokmotorer stående derhjemme. Og en P230 og en P230 FK. Og 2 M47 gearkasser og 290 gearkasser. Jeg har ikke rigtig noget, jeg skal bruge dem til lige nu. Men måske en dag kan vi bygge et eller andet af dem. Jeg ved det ikke. Nå, det var alligevel også specielt, ikke? Jo, jeg købte, når de var billige. Ja. Ja, så at renovere sådan en Volvo-motor, det koster cirka 3.000 kroner med leje og det hele. Koster det ikke mere? Nej. Det er også derfor, det er måske billigere at renovere en Volvo-motor, hvis man kører drift med den, end en BMW. Ja. Uden at skal vide, hvad BMW koster. Det var ingenting. Nej, men jeg tænker, det er dyre. Det er, tror jeg, der er også det svært at finde efterhånden, ikke? Altså. Og de får der banker nogle stykker af. Ja, i hvert fald her i Danmark og i Mexico. Ja, der ryger også nogen. Det er faktisk lige omkring det Mexico der. Jeg snakker med nogle gutter i Mexico. Ja. Om deres bobler og deres tætbusser, for det er de vildt populære dernede. Ja, de har ingen Volvo dernede. Ved du hvad, jeg så en Volvo V40, og så googlede jeg jo for sjov skyld, eller på, jeg var på Marketplace i Mexico på Yucatan-halvøen, bare for sjov. Og der var en Volvo 240 til salg, så det er ikke noget, de har. Der var ingen 700-serie, der var ingenting. Og det var bare mere sådan for sjov, det er ikke, fordi jeg skulle have noget dernede. Men de kører meget Nissan og Toyota. Det er Toyota forstår jeg godt, men Nissan, det forstår jeg ikke. Det er det, de kører. Har man sådan penge dernede, sådan rigtig penge, så kører man Mercedes. Ja. Og ved du hvad? Jeg så ikke engang Mercedes. Altså, det er sådan, altså det er virkelig, det er spidsen. BMW og Volvo, det kommer lige under, ikke? Ja. Men det var heller ikke det, man så.
Det er virkelig... altså, de, kan I huske, dengang jeg var i lærer som tømrer, der var Toyota Hiace, den lille firkant der fra 80'erne, de har jo lavet en ny en jo. Altså, hvor den, den er lige nummer nyere, og der har jeg også lagt nogle billeder ud på min, på min kanal, inde på Instagram og Facebook, der ligger de. Det var meget det, man blev transporteret ind, når man var turist. Hvis man skulle nogle steder, så var det... Jeg tror, der kunne sidde 10 eller 12 mennesker i sådan en, og så var der god aircondition i. Men det var sådan en, den var lidt bredere, lidt længere, men det var helt tydeligt set, at det var en Toyota. Okay, meget sjovt. Men hvad siger du så med bobler og teater? Og... Men det er jo meget populært i Mexico. Ja. Det padler de, og mange steder har de dem faktisk stående i butikkerne som udstilling. Okay. Og så jeg en enkelt bus, der brugte sammen med vejkanten, og jeg havde faktisk et interview med en gut, der havde en boble i Playa del Carmen. Men ja, der kan vi vende tilbage til historien om det med SD-kortet, der brændte. Jeg skulle til at sige, hvad er det, der er med alt det der video, du siger, du har filmet, som ingen har set endnu? Ja, og vi kommer ikke til at se noget af det, for da jeg kom hjem fra Mexico, lige for at vende tilbage til det, så skal jeg sætte kortet i min computer. Og faktisk, mens jeg er dernede og har været ude at fange med den der store barracuda, for den første anden dag, jeg havde taget ud og fisker, det er der meget eskengel. Men den, så fanger jeg en stor barracuda. Den video, turen til Tulum, der hvor det her Maya-templer nød til havet, og turen til Playa del Carmen, de tre dage, det er der, hvor der sker mest. Dem har det SD kort 1. Ja, og jeg har haft afleveret det. Man kan ikke gøre en skid. Nej. Det er bare dødt. Så I hørte det her først. Bad mod 365, tager til Mexico næste år igen. Bliver nødt til at lave en version 2, så der kan filme det, som gik galt. Jamen, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg synes. Nu er jeg bange for, at hvis jeg tager ned igen, når der sker noget med kortet, så er jeg nærmest nødt til at filme med, at have sådan en dual-stang. Med det er du skal have to kameraer. Ja. Ja, men alt, hvad jeg ellers har filmet, da jeg så skiftede SD-kortet, så er fisketur nummer 2, jeg er på. Der har det hele. Men der har du ikke fanget noget? Og der fanger vi snappers og triggerfish, men det er, jo okay. Ikke, det er jo ikke sådan her. Det er jo sådan her. Ja. Det er lidt noget andet. Ja. Og så har jeg selvfølgelig alt, hvad der hedder undervandsoptagelser, for det var på et andet kamera. Okay. Og det er SD-kort blev ikke spist. Nej. 7-9-13. Og der har jeg altså, hvor jeg svømmer med store rokker og fodrer dem, og jeg har svømmet med havskildpadder. Okay. Så det er jeg glad for at have. Ja, det er så egentlig, der kommer lidt. Der kommer lidt, men, og det bliver sådan en bonusafsnit. Der er ikke meget bil af det, desværre. Nej, det er blevet spist. Ja. Men du går ligesom op i at fiske. Jeg hører dig tit snakke om at fiske. Ja, altså, jeg vil sige, nu efter jeg har startet YouTube-kanalen op, så bliver det måske til... Så er der ikke tid til andet. Fun fact er, at jeg har fisket mere i Karibien, end jeg har fisket herhjemme. Ja. Så jeg har tid til at fiske. Ej, det lyder faktisk skide sejt, når du siger det på den måde. Ja. Ej, det danske vand, det er sgu ikke sådan noget for mig, så jeg fisker... Nej, men hvad det hedder. Jeg tror, at min far har jagten op ved Trelleborg, så vi må fiske i åen. Der har jeg bare fisket 2 gange også. Okay. Jeg har ikke fanget en skid. Nej. Men så er det meget fedt, når man så tager til Mexico og fanger det helt vildt, ikke? Og så bare ærger du ikke lige for det filmet. Ja, det ville jeg gerne have haft. Det ville jeg rigtig gerne have haft, men jeg må altså nu... Vi har set nogle TikTok'ere derfra. Ja, jeg blev gode venner med Eddie, og ham kan jeg så ringe til, næste gang jeg kommer til Mexico, så får jeg både turene billigere. Jeg har sådan meget, hvis jeg fisker, vil jeg gerne fiske alene på min egen båd. Jeg gider ikke andre turister. Jeg hader turister. Ja, det er meget, ikke noget der. Det er meget ironisk, ikke, når man selv er sådan en type. Og du er sådan en type, der går over, når du turister, har du Dannebrog på og sådan noget. Men jeg har altid haft en gammel landsholdstrøje med fra Mexico. Okay. Den har været med alle steder. Kroatien, Kypern, Kreta, Mexico. Ja. Der tror de, man er englænder. Så kan man selvfølgelig også med en skraldespand. Ja, så lige meget. Det ved jeg ikke, så, men altså, ja. Jeg vil gerne fiske noget mere. Men nu er det jo ikke en fiskekanal, vi har. Nej. Ligesom vi ikke er en Volvo-kanal. Så det ser vi ikke noget til. Men det kunne være, du skal have sådan en også. Det er heller mest til nej. Jeg vil sige, at jeg kunne godt finde på at lave en... Det der problem, når jeg tager ud og fisker, så vil jeg gerne filme. Så har jeg chest mount på, hvis det skulle laves, ikke? Så skal der være en, der holder et håndholdt kamera, og så skulle vi også helst have en drone i vejret, så vi får action op fra med fisken. Det vil sige, så er det, så er det kun mig, der skal ud og fisk. Nej. Så er det Michael og Allan, som selvfølgelig også er med på YouTube-kanalen, og er en del af holdet. Det er for stort, ja. Og de gider ikke fisk. Så. Du skal også have et GoPro, der hænger og filmer, nålen dernede. Ja, efter krogen. Ja. Så det kan se, når fisken kommer, ikke? Ja, der har jeg også set nogle stykker, der mister både GoPro, det tænker jeg. Krog og fisk. Nej, men så drop det. Men så hopper tilbage til din YouTube-kanal, som ikke er en Volvo-kanal. Jeg synes, det er så fantastisk. Ja. Det er ikke en Volvo-kanal, men jeg har faktisk, lige fået trykt en trøje. Ja. Vi er ikke en Volvo-kanal. Præcis. Hashtag #365. Ja, det kan jeg godt forstå. Fordi man er lidt forvirret nogle gange. Ja, altså man siger, heldigvis så har Allan og Michael, de har jo heldigvis, heldigvis noget andet. Ja. Og Michael havde jo faktisk på tidspunkt en halv Volvo stående ude foran, som var lidt for ringe, som han så heldigvis solgte. Okay. For han kører jo... Ja, japaner. Ja. Japansk Farage, som vi kalder det. Ja, godt forstå. Mazda 6, og alle han kører jo Volkswagen Jetta. Det der er en Golf 5'er, ikke? Ja.
Det, jeg kalder den Yeti'en. Jeg har ikke forstand. Folk får en Yeti. Ja. Ja, Yeti'en, det er den der grimme snemand. Han er ved at lave noget ved den. Allan og Michael, han er også ved, han skal have ny underlæb på, hans kone har betukket den anden af. Nå, ja, det sker jo. Det er derfor, jeg ikke underlæb på min. Fordi det er bare et spørgsmål tid, hvornår de bliver revet af. Ja, ja. Og i Mexico, der kører man ikke med sænkede biler. Det tænker jeg heller ikke. Jeg tænker ikke, vejen er det samme kvalitet. Jamen, det er det. De er bare sindssygt glade for meget stor fartbump. Nå. Så vi kommer jo aldrig over. Nej. Griner også lidt af, at jeg så dem først. Ikke nok, hvor de har fartbump. De har også de her, hvor der sådan en nedstænkning af asfalten, som er utrolig dyb. Så skulle man bo dernede, så er der kun en vej frem. Det er en eller anden Dodge Ram, der er hævet 10 tommer eller et andet. Ja. Ja. Det vil være nummer et. Ja. Men altså, Mexico er et fantastisk land. Så man, altså, jeg har været alle steder i Europa, hvor der er varmt vand. Cypern, Kreta, Mallorca. Alle steder. Og der er det også fedt. Men vandet og hele oplevelsen er bare noget andet, fordi det er en del af Karibien. Ja. Der er også lidt længere derover. Du flyver 12 timer. Hmm. Det kan man godt blive lidt træt af i længden. Ja. Men da vi fløj hjem, der var det, hvad det hedder, der var det heldigvis om aftenen. Så det var lige på filmen. Ja. Og så var det bare... Og så sover vi. Og så da vi sådan set, da jeg vågner igen, der er vi der, hvor vi skal til at have morgenmad i flyveren. Og så er der faktisk kun en time og kvarter hjem. Så turen hjem var egentlig rigtig god. Okay. Hvad med, hvad har du af sindssyge bilprojekter i støbeskeen sådan lige i det næste stykke tid? Er du mættet, eller? Nej, jeg har altså, jamen, det er jo typisk mig her, kæft op om alt muligt, og jeg gider fandme ikke mere, og det gider, sælger jeg hele lortet. Ja, jeg sælger det. Nej, det vil sige, jeg sælger, jeg har aldrig sagt, jeg vil ikke sælge det hele, men ja, bilprojekter, der har jeg jo lige lavet 264'eren færdig, den har vi fået rullet, der er lige et par ledninger, der skal byttes om på, den primer. Ja. Den primer blæseren med motoren, der skal prime benzin på dem, så der er to ledninger, der bytter om. Okay. Det skulle tage et par timer, så skulle det nok være klaret. Ja. Så har jeg 745'eren, og der ryger vi på, der piller jeg topstykket af, den 531 top. Og nu bliver det nørdet for dem, som ved noget om Volvo. Ja. Det er topstykket. Så skal jeg have lavet et andet og porte det, større ventiler, planet 2 mm, så vi skal køre med en anden tandrem. Så kan den cirka lave 180 heste, sugeheste. Mm. Og det topstykke, jeg har lavet nu, det laver kun 150 cirka. Mm. Så det sælger jeg, og så tager jeg bare et andet. Jeg har masser af det på liggende på hylden, sjovt. En eller anden årsag. Ja, jeg ved ikke. Og så er der selvfølgelig den blå. Ja. Og den skal der ske noget ved. 264'eren laver allerede okay heste, men jeg synes, at den blå, den skal have flere. Men den blå er ret mange, ikke? Den er over 100, ikke? Jo, den hvide har, den 264'eren er over 100, og den blå får sgu nok over 200. Ja. Så, men det bliver projektet. Det vil sige, at vi skal pille motoren ud. Ja. Og så ligesom på 264'eren skal alt optimeres. Mm. Det er plejlstænger, og det er jo stemplerne. Det er, hvad hedder den, indsuget skal laves. Større ventiler. Afbalancering af motoren. Ja. Alt skal afbalanceres. Ja, det bliver man nødt til. Men det koster, nu har jeg motorblokken og alt det der, men... Jamen, et slag på tasken, inden du får set dig om, med, nu er der 20 ventiler, hvis de skal lave større, ja, så er der 20 ventiler, der skal købes ind, ikke? Så et slag på tasken, det koster vel mellem 25.000 og 30.000. Slam. Men så har du også en effektiv motor. Ja. Og, men han der lige også mange penge, vel? Ja, men jeg vil sige, hvis man skulle... Jeg tror faktisk, motoren på 264'erne, så måske kostet 85.000 at bygge. Shit. Men altså, det er også, du kan ikke få det vildere end det. Nej, altså, på Volvo. Altså indsug og sådan noget, du kan ikke gøre mere ved det. Du kan altid lave din turbo større. Ja. Altså realiteten så potentielt, så kunne den der 264 egentlig lave måske 600 hest. Mm. Men nu har vi lavet en kurve, der hedder det en meget lille turbo, utrolig effektiv, fuld ladetryk ved 2500 andre, eller den laver ladetryk ved 2500 andre, og fuld ladetryk ved 2900. Mm. Og normalt, når man ser en kurve på sådan en bil, så laver den jo sådan en. Ja. Min er bare sådan blyant. Den går lige op i luften. Og så har den ellers 445 Nm på 2900. Det tænker jeg er fint for en Volvo, ikke? Jo, på 1250 kilo. Mm. Jo, den kan da godt... den har lige til en overhaling. Ja. Sagt på en pæn måde. Det er godt overhale, når det ikke er glat. Jeg synes jo, det er sjovt, hvis den kan trække fra det lave spektrum. Ja. Men der er selvfølgelig også en grænse. Det er også det, hvor stængerne skal skiftes i motoren, for eksempel. Så siger man... jeg mener, man siger, at på en rød blok, der ligger det svage punkt... var det mellem 3400 og 3800. Altså, det må ikke få det tidligere, fordi ellers så splinter den stængerne. Altså, okay. Plejestængerne. Ja. Så det skal laves. Når man bygger en motor, det er det godt råd til alle dem, der bygger motorer. Sæt nu bare de stænger i. Ja. Så er du 100% sikker, livrem og seler, og det koster... Ja, det kan, altså, hvis du laver et rigtigt motorprojekt, så er de 3.000 kroner, du skal ligge oveni, det er altså ikke mange penge. Det er nok, fordi det kun er Volvo, tænker jeg. Hvad kan du huske engang?
jeg undersøgte netop det der, hvis jeg skulle have lavet noget med supermotoren, jeg skulle have sådan 6 stænger. Jamen, det lyder meget dyrt. Det var, jeg tænker bare, det er meget, meget, meget dyrt, det der. Ikke? Jeg tror, det har noget at gøre med Volvo. Er det billigere? Jamen, Volvo er ikke så dyrt. Nej. Det gør det også lidt sjovere, ikke? Altså, man kan jo nå længere for pengene. Ja, det kan man, og jeg synes da også, at altså, nu kan man sige, det er jo ikke selv, altså, hvis man bruger en Volvo til drift, altså, det er der til at betale, og hvis du smadrer en motor, der ikke er så dyr at bygge, så er det jo også egentlig bedre for dig. Ja, lidt sjovere. Altså økonomisk. Mm. Det, altså, man kan sige, i Sverige ligger de jo alt muligt i de der Volvoer, ikke? Fordi det må de derop. Ja. Og de giver vel, jamen jeg ved ikke, alt mellem 500 og 1500 kroner for det. Ja. Altså vi var til Valåkertræf i år. Altså, det var de første 4 biler parkeret, der lå bare Mercedes diesel 6-cylinder, så lå der en V8 BMW i, og ikke nok man har lagt en BMW V8 i, nej, man har også monteret en stor turbo på den, ja. Fordi de der 350 sugehest, det var der til grin, den skulle der have mere. Ja. Ikke det? Og det er jo så noget. Og det ved man bare i Sverige, så ser en gammel Volvo derude, så skal du passe på. Ja, så vil jeg i hvert fald ikke køre om kap med dem. Der er selvfølgelig også nogen, der holder dem originalt, men der er faktisk bare påstå at sige, at mange af dem, der var til valg, kunne træffe 75% af dem, det er sådan noget custom ombygget, og folk kommer jo fra Norge, Sverige, Finland, ja. Ikke, og alle mulige steder. Ja. Og vi skal også stoppe næste år. Ja. Skal du med? Jeg ved det ikke. Nej, det ligger vist på en uheldig weekend. Så vidt jeg husker. Nå, ja, det er rigtigt. Ja, det kan vi lave reklame for. Du skal jo til Odense Motorshow. Autoshow. Autoshow, ja. Det hedder. Ja. Ja. Så kommer jeg heller ikke i år, eller næste år. Nej. Det er lidt ærgerligt, at de lige ligger samme dag. Men det gør de hvert år, og ja. Det gør de også i 25. Ja. Det samme weekend. Men jeg synes jo, at Valåkertræf har mere DHB-sjæl, end de har på det. Altså, det nye, ja. DHB. Ja. Har du været til DHB? Ja, det gamle DHB. Ja. Og den, når du siger det gamle, er det så før det var... Det er Vandel Flyveplads. Ja, det var før og efter. Ja, ja. Det var det, vi rigtig kaldte DHB på Vandel Flyveplads. Ja, og der har der også en god historie. Der havde jeg min store biografier med, sådan en lowrider, jeg havde bygget, købte jeg, da jeg var 24, startede på sådan der. Jeg var meget fascineret af de der Pimp My Ride og alt det der, det kørte bare. Det kan jeg godt huske, ja. Ikke, med Exhibit og sådan noget. Det synes jeg var super fedt. Så tænker jeg, og jeg købte, jeg gav 110.000 for bilen. Købte den faktisk endda Mathias over i Horsens, altså Holstebro. Det er noget med H. Ja, det er ikke vigtigt. Herning. Ja, også det kunne også være det. Ja. Og så, hvad det hedder... Så får jeg bygget den her bil, får malet blanksort, og jeg husker for tydelig gang, altså det kostede jo kassen. Jeg tror det første år, jeg havde den, brugte 300.000 på den. Det var helt grotesk. Det skal siges, det var dengang, du havde tømmer, og du lavede sorte penge. Nå. Ja, ja, det var det. Altså jeg har engang fået et råd af et familiemedlem, og her vil jeg ikke sige, hvem det er. Men jeg har altid fået at vide, det gør ikke noget, man kan have rød reje, bare man har sorte penge nok, så kan man nok klare sig. Den brugte jeg rigtig mange penge på, og jeg, altså, ligesom at de blev revealed i... i fjernsynet, så havde Brian jo gjort det samme, dækket den til, og der var spokesfælge på, og 6,8 liters motor, og det var helt grunat. Ja. Træk han lagen af den, så stod der bare den der sorte, blanksorte bil, der lignede noget, som Batman burde køre i. Ja. Ja, der fik jeg næsten tår i øjnene. Okay. Men det var mest over prisen. Så den havde jeg faktisk i 15 år. Okay, det var alligevel lang tid. Ja, og nu kan man sige, at den 264, jeg har stået, den har jeg haft i 10 år. Så det er ikke sådan, jeg lige... Bare sådan, min pickup truck, den har jeg jo købt, da jeg var i Kroatien for, ja, det må snart være 2 år siden, og den har jeg lige solgt. Så er det faktisk inden jeg tog til Mexico. Den er det den sidste bil, du solgte? Jeg har solgt en 760, og den solgte jeg inden. Okay. Men ellers så, den gjorde ikke det samme for mig. Og jeg tror også, at jeg er måske typen, som, hvis jeg skal have noget, så skal det bare være 100% pimpet, og der skal ikke nogen, der kommer og siger til mig, du kan få noget, der er federe end det der. Nej, det kan du ikke. Du kan få det her. Ja. Ikke, sådan har jeg, det lyder som en dyr hobby. Ja, det synes jeg også, måske en gang imellem, og det er jo sådan lidt komisk, så når man skal ud og købe et eller andet ude i Bilka, for eksempel ude i centret, det koster 800 kroner. Det er meget dyrt. Ja. Nej, se, en stum til 10.000 til min bil. Det var billigt. Det skal jeg bare have. Det skal jeg bare have, ikke? Ja. Og det er jo noget med prioritering at gøre. Ja. Det er det jo altid, men det folk ikke forstår, hvis de ikke prioriterer selv, så er det svært at forstå, hvorfor folk kan købe det ene og det andet. Men når man prioriterer og siger, at det er ens liv, så er det det vigtigste, ikke? Nogle rejser jo hele tiden. Ja, det gør jeg åbenbart også. Ja, det gør du også. Så hold op. Det er sådan de sidste par år, måske faktisk 4, der har gjort verden lidt til min legeplads. Taget rundt og set alt muligt, jeg tror faktisk, det var sidste år, der fortalte Google Timeline mig, at jeg havde rejst 44.000 km rundt i hele verden, og har set var det 25 lande eller sådan noget, det var fuldstændig godnat. Så tænkte jeg, nu skruer vi lidt ned fra charmen. Ja. Så købte jeg også hus og alt det her, så startede altså. Ja. Og startede en YouTube-kanal, så var der ikke tid til noget. Nej, og jeg vil sige, jeg kan stadig godt stikke af, men jeg stikker ikke af om sommeren.
Nej. Så skal det kun være en uge. Men jeg synes, det er fedt at se verden. Ja. Altså, ens horisont bliver udvidet, når du møder folk fra, fra andre steder i verden. Du snakker med dem, og de fortæller om noget. Nu har jeg kun været i Sydamerika en gang, eller i Mexico. Mm. Og det var da lidt sådan en øjenåbner, fordi jeg hørte ikke et ord dansk i 16 dage. Nej. Altså, vi er så langt væk. Det var helt rart. Ja, dejligt. Vi var så langt væk, så der er ingen, der aner, hvad Danmark er. Nej. Vi er jo sådan her. Det er hovedstaden i Sverige, eller hvad det er, de plejer at sige. Det kan de aner ikke, hvor det ligger. De aner ikke, hvor Sverige er. Der mødte nogle gode gutter, som jeg også har. Men det var engelsk og spansk. Og jeg er ikke særlig god til spansk, men vi lærte der noget. Ja. Så du kan bestille øl på spansk? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan bestille spejlæg. Det hedder Huevo Frito. Der kan du få. Der kan du bare se. Ja. Det er også det vigtigste. Ja, det er vigtigt med noget æg om morgenen. Og tequila. Ja, det hedder det samme jo. Så det ja. Super interessant. Altså, jeg sidder jo altid og tænker på, hvordan er jeg selv i forhold til gæsten derinde med. Jeg kan da godt lide at rejse, men det er ikke. Jeg har også ikke den der gnist for at komme rundt og se verden. Det er fint. Og jeg har været i Italien nogle gange og sådan lidt små ting. Det er fint. Men nu har det sådan lidt heste sted, hvor jeg kan køre til. Så jeg kan sgu altid køre hjem, når jeg gider være der. Men det er meget forskelligt. Nu har jeg været de fleste steder, hvor jeg kan køre til. Så der er lidt langt. Ja. Men jeg synes, jeg synes bare, det er fedt. Altså, jeg elsker det. Jeg kommer altid med et åbent sind i et nyt land og snakker med. Ja, det kan vi høre, jeg kan snakke solen sort jo. Så det kan jeg også andre steder. Jeg tænker, at når du tager ud til sådan et land her, så det er jo ikke. Altså, det er jo mere, hvordan landet er og personerne er. Der er det ikke sådan noget med bilkulturen, der ligesom er din første prioritet, når du kommer ud for at se, hvordan det er. Nej, for man kan sige, hvis det nu var Batmo 365, der tog på tur. Ja. Lad os sige, at jeg pakkede Allan og Michael ned i håndbagagen. Ja. Det kan de godt. De kan overhovedet ikke være der. Jo, men, det kan de godt. Og så tog dem med, så var det noget andet. Så skulle vi ud og finde noget bilkultur. Man kan sige, det bilkultur, jeg får med hjem, det er jo noget, jeg sådan opsøger lidt dernede måske, men det er jo ikke noget, altså jeg er på ferie. Nu som vi selv snakker om, vi var til mange træffe i løbet af sommeren. Det har været rigtig mange år. Ja. Altså, så det var ikke sådan, fordi jeg tænkte, jeg savnede at kigge på biler, men selvfølgelig kunne det være fedt, hvis der havde været et lowrider supershow i Mexico. Altså havde det ligget en time væk, så var nok taget afsted. Ja. Men man skal bare lige huske på, at Mexico er jo ikke sådan et land, man bare lige farer rundt i sådan helt alene turist. Det kan jo godt gå galt. Okay. Nu er Yucatan halvøen ikke det værste sted at være. Men altså. Så er der meget kriminalitet dernede? Ja, altså Eddie, ham skipperen på båden, jeg snakkede med, han var 36, og er stadig 36, selvfølgelig. Han sagde også, at Mexico er verdens anden mest korrupte land i hele verden. Og det er Brasilien, der har førstepladsen. Okay. Har du penge, sagde han, kan du gøre hvad som helst dernede. Ja. Kom du bare. Ikke så, så det er sådan lidt. Men altså, befolkningen, og de er jo super hjælpsomme, og alle vil gerne snakke. Og, altså, det er fint. Jeg skal afsted igen, det har jeg sagt. Ja, det bliver nødt til. Så ved jeg ikke efter næste år. Så har jeg været der to gange. Altså, men jeg jo, og det kan man selvfølgelig ikke. Men jeg har ved at få lavet en. Da jeg kom hjem, der havde jeg booket en tid til hos en tatovør. Du har lidt tatoveringer, kan jeg jo se. Bare. Ja, det er nogle små ting. Ja. Som børnetegninger. Ja. Og jeg har faktisk bestilt tiden inden, og jeg bestiller tiden hos den her tatovør, det er Jeanette inden fra København, og så siger hun, hvad skal du lave? Det ved jeg sgu da ikke, sagde jeg til hende. Du er dig, der tatoverer, det må du finde ud af. Og så vidste jeg faktisk ikke, at jeg skulle lave. Og, det var faktisk den 7. december. Det er jo, den uge, jeg kommer hjem, jeg skal op og tatoveres, og så besluttede hun for at få lavet en mexikansk tatovering. Ørnen med slangen i næbet, og sådan lidt Maya-inspireret. Den er så kun halvfærdig. Det er sådan lidt et tavligt projekt lige nu. Okay. Den hænger lidt i laser. og det ved jeg ikke. Det bruger jeg også meget af min krop til. Det er sådan en historie. Ja. Musik og. Jeg har, altså min første amerikanerbil har jeg også tatoveret på båndet. Det var en Buick Riviera. Nu kan I ikke se det på den podcast. Nå. Kan I se det? Jo. Nå. Lidt der. Jo. Det, jeg skulle sidde på den anden. Ja, vi vender derom. så det er jo bare. Nogle gange har jeg jo sagt, nu må du også snart stoppe med det der farvelade der, men på et tidspunkt, så løber jeg sgu nok tør for plads. Og så. Ja, det kan man få fjernet, så kan du starte forfra. Jeg vil sige, jeg har ikke fortrudt nogen af mine. Jeg har nogle sjove nogen. En tur til Spanien en gang i tidens morgen, da jeg var 19, hvor jeg fik tatoveret på Cardiorms logo. Det er fandme dumt. Ja. Nu men det var meget sjovt lige i situationen, sikkert. Yeah. Ja, det synes jeg. Ja. Og ellers så er det bare grebet lidt om, så du ikke gør det. Ja. Jeg har to portrætbilleder tatoveret på siden, ikke? Kim Larsen og Johnny Cash. Mine to største musikalske helte. Og så kan man sige, det ligner måske ikke ind at høre sådan noget musik, men det gør jeg altså. Ja, nej, det gør det faktisk ikke. Så. Jeg skal høre dig omkring din YouTube-kanal. Du startede en YouTube-kanal, kan jeg huske. Dengang vi var unge.
Den gang vi var unge, var jeg ikke 41. Det er et par år siden. Det er gået stærkt. Når vi når 1. april i næste år, så har vi faktisk været kørende i 2 år. Ja. Og det starter egentlig med, at jeg vil gerne starte en YouTube-kanal, og jeg tænker, hvad skal der til, og hvad gør vi, og hvem skal være med? Og jeg har Allan, som jeg har kendt i mange år. Både Allan og Michael er faktisk kendt i 25 år. Så det er ikke sådan, at jeg lige hedder ind fra gaden. Vi har kendt Dan on off, og der er selvfølgelig også nogle sjove historier blandt. Allan har været en del af bilmiljøet, og sådan on off, og jeg mødte ham på striben. Mm. Og så faktisk, det vi kommer til at snakke om den dag, det er faktisk både mig, Allan og Michael, vi har spillet hardball mod hinanden. Nå. Det var sådan lidt... Hvem vandt? det kan jeg ikke. Vi blev nok alle sammen skudt på et tidspunkt, jeg tror. Men, og så Allan, han vil gerne være med, og han er sådan den videodelen... Den kreatøren. Ja, videonørden. Ja, som gerne vil redigere og sådan noget. Selvfølgelig har jeg også lært noget undervejs, men jeg er jo ikke så dygtig som Allan, fordi jeg må bare give ham. Han kan sit kram. Mm. Så tager vi ud og filmer. Nogle gange er vi alle tre med. Nogle gange er det kun mig og Michael. Nogle gange er det kun mig og Allan. Og nogle gange er det sådan set bare mig selv. Mm. Det deler vi lidt op, hvordan det passer. Der er også familie, der skal passes. Og jamen, så startede det. Så skulle vi have lidt merchandise, og så har vi udviklet lidt vores logo undervejs og sådan noget. Og så har det egentlig bare taget fart. I starten var der ikke nogen, der vidste, hvem vi var, jo vel? Tosserne, jo altid, jo. Tosserne, der kom væltende med kamera og alt muligt, ja. Og nu har vi både samarbejdet med Kampen og Aktion og Alueksperten og Hilmers Audi og der rammes op i flæng, jo. Ja. Ikke? Sådan lidt. Kan du huske, hvad var formålet dengang, da du besluttede for at lave en YouTube-kanal? Jeg synes egentlig, det kunne være sjovt at dokumentere det, jeg gik og lavede. Det, jeg egentlig har lavet i 10 år, 15. Jeg skulle have startet for længe siden. Ja, det kan sandheden. Men sandheden var også, at jeg undervejs, da jeg uddannet tømmer jo. Mm. Ikke? Og dengang, der arbejdede jeg både 50-60 timer om ugen. Mm. Og så er der altså ikke tid til YouTube. No. Selvom man skruede på biler og lidt, ikke, så var muligheden der bare ikke. Mm. Og det lige så var det der. Så var muligheden der. Ja, og lysten. Kom til skade med min skulder. Blev opereret 2 gange. Ja, det kan ikke gøre med at sige det. Så stoppede jeg som tømrer. Fik noget mere fritid, hvor jeg ikke skulle køre til København, for det har jeg gjort i 20 år. Ja. Klokken 4:30 om morgenen, ikke? Ja. Det er ikke så sjovt. Faktisk i dag kan jeg faktisk ikke forstå, at jeg kunne holde det ud. Ja. Men altså, sådan en enkelt tur til Hillerød, som herop til for eksempel, ja. Det er jo fint. Men hver dag, altså jeg tror, trods man bliver ældre, så omprioriterer man. Og trafikken er også blevet værre. Ja, det er den også. Men altså, ja, så rullede det bare derfra. Ja. Så var vi i gang. Og så at vi har lært en masse. Jeg kan jo godt finde på nogle gange, sådan, at jeg synes jo selv, at jeg er så sjov på kamera, så jeg kan godt se det første afsnit et par gange, og jeg krummer bare tæer. Ja. Altså, lyden af ringe. Jeg kan huske vores studie, det var bare sådan en papkasse, nærmest man stod eller en trynde, man snakkede ned i. Det var forfærdeligt. Ja, det var fedt, ikke? Det er fedt at se nu, at man har udviklet sig, så man også føler, at der er sket noget, ikke? Jo. Jo, og så har vi jo, altså, nu så har det grebet om, så er jeg super glad for dem, som hjælper os, vores samarbejdspartner, og altså, vi har også lært den anden at kende igennem YouTube. Ja. Altså, havde det ikke været for YouTube, så havde jeg ikke siddet her. Nej. Så havde jeg ikke været særlig spændende. Det ved jeg ikke. Så var nok kommet med fiskerfri eller noget sådan. ikke, men altså, det er jo det. Og jeg synes, vi har fået... Altså, jeg har mødt mange gode mennesker i YouTube-verdenen. Ja. Så det kan det også. Altså, man kommer til at møde mange, det er fedt. Det er et fællesskab, ikke? Og også mødt Kasper fra Biltuben, og... Ja. Ja, der er mange. Masser problemer med Boost Junkie. Det er også sådan, det er ligesom kløver, der tit ses, ikke? Jo. Her på Sjælland i hvert fald, ikke? Så det synes jeg, det er sjovt. Ja. Og det viser jo også, at når vi har det her sammenhold, at vi også, altså realiteten, så vil jeg jo gerne se jer privat også, og det gør vi også en gang imellem. Ja, det sker. Så det synes jeg er fint. Altså positivt hele vejen igennem. Har du nogen seje råd, hvis der er nogen, der starter på YouTube, eller nogen, der drømmer om, at nu vil vi gerne i gang med YouTube? Jeg har et råd. Hæng i. Ja, bliv ved, fordi det kommer altså ikke. Altså, og jeg ser som Michael Trasborg, han har jo helt sagt, han kom med på et afbud, at han blev opereret, så manglede han en kameramand, så tog jeg med ind, og så fik han selvfølgelig lov til at blive hængende, for det var super sjov, vi har kendt hinanden længe alligevel, og han gør et fint stykke arbejde. Ja. Og han sagde til mig, og det har han sagt mange gange siden, jeg troede ikke, at der var så meget arbejde i at lave YouTube. Det er der ikke nogen, der tror. Altså, det bedste eksempel, vi har sådan for nylig, det er jo, da vi tog til Bornholm. Kampmarktionen. Ja, i går også at filme den der sjove aktion. Vildes vilde bilsamling. Ikke? Ja. Det er også det afsnit, der faktisk er gået bedst for os i år. Okay. Det stak også fuldstændig af. Det tror jeg fik 6.000 views på 2 dage. Hold da op. Ja, det er meget godt. Men altså, vi stod jo op klokken møg om morgenen. Klokken 5, tror jeg. Mm. Kørte ind i lufthavnen. Ja. Stille bilen. Sad og ventede på flyveren. Fløj til Bornholm. Og var til morgenmøde klokken 9, tror jeg, på et hotel sammen med Kampen og TV2 og alle de her, der skulle med. Mm. Og så ud og filme,
Og da vi kom hjem igen, der var klokken jo 20 om aftenen. Mm. Og ved du, hvor lang tid afsted det var? 3 minutter. Nej, det var 19 minutter. Okay. 2 mand over 12 timer afsted. Ja. Det er 24 timers arbejde, plus Allans redigeringstid. Mm. Nu kan man sige. Det var for 19 minutter. For 19 minutter. Det var en fribillet fra, det var en fribillet fra kampen. Ikke? De ville gerne have os med, og vi havde ingen omkostninger. Men, udover tiden. Ja, udover tiden. Ja. Men selvfølgelig, altså, jeg kan jo blive fascineret over at komme ind og se sådan en bilsamling. Mm. Det kan jeg med det samme. Ej, det var også sjovt, for det var helt unikt, det der jo. Ja, vi har faktisk været med til at være med til at filme 3 bilsamlinger. Mm. Marienlyst Sportskarsmuseum, og hvad fanden var den hedder, ham med gutten der, så havde, det var sådan en ejendomsting, han havde også nogle biler, nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder, det er lige smuttet, men 3 af dem har vi været med til at filme, og så Willys bilsamling, ikke? Altså, det er fedt. Det er det sjove med, når man så laver YouTube, man får sådan nogle options der, ikke? Eller muligheder for at deltage i sådan noget. Ja, hvor vi var også inden sidste vinter, hvor vi var inde og filme Honing Collection. Mm. Altså, det er nok det flotteste bilmuseum, jeg nogensinde har set. Mm. Det er det jo bagsværk. Ja, ligger det bagsværk? Det skal godt være. Men det er i hvert fald til værd at sende besøg. Og, altså, det var også sådan en, når man jogger ind i døren, så er det bare sådan en mindblowing ting, fordi alt er bare super lækkert, og det minder bare om sådan en meget, meget stor dagligstue, hvor det bare det var fedt. Okay. Og så er det jo lidt forskelligt, hvad folk gider at se, kan man sige, på sådan en YouTube-kanal. Mm. Altså, og jeg kan huske godt være ærlig at sige, jeg filmer det, jeg gider at filme, og selvfølgelig er der nogen, der spørger, om jeg engang vil komme ud, og det gør vi. Også til almindelig biltræf. Mm. Men som hovedregel er det, at vi filmer det, vi gerne selv vil se. Og det er også derfor nogle gange, det svinger lidt i, hvad vi egentlig går ud og laver. Nu er vi med til Time Render op i Nordsjælland. Det er jo både med fly og alt muligt militær, hvad hedder det, base og sådan noget. Det er jo noget andet. Ja. Men det synes jeg også er fedt. Ja, ja, så man kan sige, men det, der driver dig, det er egentlig at fortælle det billede, som du ser, og så ikke er så fokuseret på, at det skal være et eller andet forkromet billede af et eller andet, som folk gerne gider se på YouTube. Er det korrekt? Altså, ja, men altså, jeg viser jo de oplevelser, jeg får, og hvad vi tager ud og ser. Ja. Og 85% af det, vi laver, det er jo biler. Ja. Og det er også derfor, folk følger med. Ja. Og så kan man sige, så tager jeg nogle gange til Mexico, så kommer der sgu en fiskevideo, drenge. Det beklager jeg. Ja. Men der står også advarsel, ikke bilrelateret indhold. Ja. Så kan folk lade være at klikke på det, hvis det er lige nøjagtigt. Ja. Og nogen synes jo, det er meget sjovt at måske få lidt mere af det, jeg laver med personligt, og nogen er skide glade, og det er fair nok. Det ved jeg da også selv, når jeg klikker på YouTube. Nå, det var da faktisk ikke så spændende. Jeg kan ikke se alt. Nej, og altså, jeg har aldrig sagt, at nogen skal... Jeg plejer at sige, hvis I har lyst til at gå ind og kigge på YouTube-kanalen, så skal I have lov til det. Ja. I skal bare sige, I skal kun holde ud og se på mig, altså bliver det meget langt. Så bliver det ikke kedeligt. Bliver det meget langt. Ja. Hvad tænker du her i... Altså i 23, der var rigtig, rigtig mange biltræf. Det må man sige. Altså jeg var faktisk ude hver weekend næsten. Ja, du har den der sindssyge kalender, hvor alt er... Jeg fik helt stress, der så den første gang. Og så kommer vi i 24 nu, og hvad skal der ske der? Både for din YouTube-kanal og ligesom dig, hvad er nogle sindssyge planer, du kan røbe? Det er ikke alt, du kan røbe. Jeg tror, jeg kan røbe det meste. Vi har jo allerede lavet det der første adventsafsnit, hvor vi sidder og skriver ned. Man ser ikke, hvad vi skriver, men selvfølgelig skal vi til Valleåkertræffen. Mm. Vi to, hvis vi skal løbe sløret for det, vi snakker jo om Elmia i påsken. Ja. Og det skal vi så kigge på efter her, faktisk. Ja. Og så er der jo de gængse. Vi har nogle ting, vi har været til et par år i træk. Gavnø. Mm-hmm. Kommer vi til det? Det kan vi godt gøre. Mm-hmm. Men jeg tror, vi filmer det ikke. Eller jeg ved, vi ikke filmer det. Mm-hmm. Så har vi været hen over børnekørte af superbiler, det der velgørenhedsræs op i Slagelse. Det kan vi også godt deltage i igen. Men der er nogle ting, vi har valgt fra, fordi at jeg kan ikke filme Gavnø 4 år i træk. Mm-hmm. Det er måske ikke så spændende. Og så kan man sige, så har der lagt nogle andre ting i kakkeloven. Timebrander filmer vi igen i år, men der har vi tænkt os faktisk at overnatte op. Mm. Så er vi inviteret til Viking Run 2024. Det er Roskilde. Det er Roskilde. Ja. Det er meget amerikanere. Det er kun amerikanere. Ja. Det er intet andet. Du kommer ikke ind med andet. Hvis du kommer ind på pladsen, så vælter de med gaffeltruk. Okay. Så det skal... Hvad med en værkerne er? Ja, men den kan holde sig meget. Det ved jeg. Jeg har vundet en førsteplads sådan en gang. Men det er amerikanerbilstraf, og det er nok over et par dage. Ja. Jeg har købt så meget fancy-pansy-telt inden for altså, den Rolls-Royce inden for teltet, så man lige kan pumpe op. Nå. Og så har man 15 kvadratmeter. Okay. Altså virkelig, altså noget dyr canvas. Altså canvas, det er fint. Ja. Jeg har ikke prøvet det. Okay. Jeg gav 6.000 for det. Det var en tredjedel af prisen. Hold da op. Men jeg håber det godt, at jeg blev træt af campingvognen, hvis vi skal nævne den, der stod i garage. Den fyldt. Den har du ikke mere? Nej, den solgte jeg. Okay. Det var en god idé i starten. Ja. Det røg så lidt, da pickup trucken ikke havde noget andet at trække på. Så det droppede vi.
Og så er det bare nemmere at smide telt ind i bagagerummet eller noget. Jeg havde faktisk overvejet på et tidspunkt, at jeg skulle have en campingvogn som podcasthus, som man kunne tage ud og lave. Ja, det kender andre, der har, men det fylder meget. Jeg har heller ikke plads til det. Og man skal virkelig være glad for at køre rundt med sådan en. Nej, det er ikke så god til i forvejen. Nej, så mit korte svar er, lad være. Ja, don't do it. Køb en bus, gamle HC-bus. Og ellers så skal vi jo til Koldstrup Tuningstraf, og hvad der ellers kommer. Jeg ved, at DCE har jo noget, og altså, der kommer mange ting her i løbet af sommeren. Ja. Men vi vil godt lige break noget her, så, hvis det nu skal være. Vi holder jo sommerfest, den må du med til, i år. Det var jo en succes, og vejret var fantastisk. Det var måske endda næsten for varmt. Ja, det er lige før. Det er jo samme weekend, og det er jo invite only. Ja. Det er venner huset og venner, som vi har lavet noget med, ikke? Ja. Og så holder vi, og nu kommer det. Og nu kommer, du siger det med det samme. Vi holder Volvo-træf i år. Volvo-træf? Ja, vi holder Volvo-træf for generationen, Volvo V70 generation 1 og ned efter. Det vil sige for 2000 og ned efter, man velkommen med sin Volvo. Det er lige før, jeg skal ned og filme Volvo-træf, så bare for jeg har en Volvo. Men det må du gerne. Og ved du hvad, du kan endda låne en af mig. Ja, kan jeg låne en, så jeg har min egen Volvo at komme i. Ja, så det har vi tænkt os at afholde, og så breaker vi, eller så kommer der en dato her i løbet af, altså i starten af januar eller sådan noget, midt slut i januar, ikke? Det er jo her, vi har de her kolde måneder, januar og februar. Det er her, det hele bliver planlagt. Ja, vi har endda allerede siddet og skrevet ned, hvad vi sådan skal. Så er der nogle biler i Ballerup, kunne jeg ikke få en dato på endnu. Okay. Det plejer at være weekenden før nu, autoshow. Ja, så kan det godt lade sig gøre. Ja. Der er desværre nogle ting, som man kan sige, der er stærkere, så hvis der kommer noget sådan, at det er svært, så bliver det jo bare, hvis det er samme, bliver det bare moset ned, så bliver det glemt, ikke? Ja. Vi kan jo ikke være alle steder på én gang. Lad os nu, når du nu skal finde alle dine træf, hvor gør du så det henne? Jeg har hørt, at man kan slå dem op på den blå is. Nå nej, undskyld. Drive Meetups. Ja, det er rigtigt. Jeg har hørt, at Drive Meetups, de gør det rigtig godt, og jeg kender ham, der har lavet det. Ja. Og han er sgu en meget sympatisk fyr. Ja. Jeg var sådan lidt med hen over lige i starten, da det kom, og det fungerer faktisk rigtig godt. Ja. Havde det været skrald, så måtte vi jo... Så er det blevet skrottet, men det virker rent faktisk. Men det virker, og det er rigtig nemt. Ja. Vi kan oprette selv, som det kommer altså til åbenbart til at oprette mit eget Volvo-træf. Ja, det bliver fedt. Det glæder mig til at se. Og sommerfesten, den bliver så ikke oprettet. Nej, den er hemmelig. Det er en lukkefest, som vi siger. Men det fungerer rigtig godt. Og jeg ved jo, at det også, den kommer som app. Den er lige ved at være der, men det har jeg sagt i flere måneder. Ja, jeg håber, når den her podcast den ryger i luften, så er den her. Hvornår bliver det sendt? Præcis, det ved vi ikke. Det går lige et stykke tid. Ja. Jamen, det er godt nok. Så altså 2024, jeg kan ikke forestille mig, at det bliver mindre... Det tror jeg heller, det bliver vildt. Jeg tror ikke, det bliver mindre vildt, end det var. At vi måske så bliver lidt bedre til at sortere lidt i det, vi skal. Det kunne man så godt tænke mig. Mere så meget, altså, nå, om der er en fri lørdag. Nå, om der kan er noget. Altså, hvad vil du helst? Sidde og se Premier League derhjemme, eller tage ud og se og snakke med nogle mennesker, så vil jeg hellere tage ud og se noget. Ja. Men jeg har samme lidt tanke som dig. Jeg bliver også nødt til at blive bedre til at prioritere 24, fordi jeg synes faktisk, det har været rimelig hårdt at tage ud til alle de her meetups her, og stille telt op og stå klar og snakke og filme. Nu har jeg jo ikke filmet så meget meetups, de sidste, der blev lavet, og det er bare fordi, jeg synes... Du lå død i det? Ja, og jeg tror også, jeg ved sgu ikke, dem, der ser min kanal, gider nok ikke se så meget meetups. Det er også derfor, at os tre på Badmo 365, vi deler det lidt op. Man kan sige, jeg er lidt frontmanden, så jeg er faktisk med til 95% af det. Ja. Og det har det egentlig okay med. Men altså, jeg kan da godt mærke en gang, at man tænker, at her sidst på sæsonen, der var det skulle være lidt tyndsligt. Ja. Jeg tror egentlig, vi havde jo hele tiden sagt, at Carfest i Nykøbing var jo the finish line. Ja. Det blev det så ikke helt alligevel. Nej, der kom så lige kom nogle lige, ekstra. Så kom lige nogle ekstra. Og altså, vi skal jo også have en eller anden form for content til kanalen. Vi kan jo ikke sidde og trille tomfinger over hjørnet og sidde og strikke. Det er der ingen, der vil se, jo vel? Det ved du faktisk ikke. Nej, jeg ved det ikke, men vi har altid joket lidt med, at vi ville lave et program, der hed Kik, Kasper i køkkenet. Men det er jo bare sådan lidt for sjovt. Vi har jo, da vi startede, ikke, og så var det sådan lidt mere, så er alt jo content. Jeg tror også, vi filmede noget engang, fældede nogle træer i haven og sådan, fordi det var ligesom, der havde købt hus, det var ligesom det, der startede det hele. Men det er vi gået bort fra. Altså, hvem fanden gider se mig fælde træer i haven eller stå og kokke? Det kunne, hvis du kommer til skade. Ja, så kan det være, det giver så views. Det er ikke, men det er der ingen, der gider se. Der er ikke nogen, der gider se mig stå og konkurrere en kyllingefilet. Boring. Ja. Ikke, så. Ja, det ved jeg sgu ikke. Men det skal nok bare være på en anden kanal. Ja, det tænker jeg også. Og så, altså, men vi har projekter i garagen, og
vi filmer også lidt. Nu har jeg lige sat 4 vinterdæk på min Volvo V70, mm. Det blev jeg nødt til at komme hjem. Der lå fandme 30 cm sne. Ja, velkommen til Danmark. Ja, altså, ej, der vil jeg også sige, der måtte nive mig i armen. Da jeg stod dagen efter og skovlede sne, der var jeg edder Peter Velt med træt af det. Og der var jeg nærmest klar til bare at sætte min bil og køre ind i lufthavnen. Ja. Altså havde den haft vinterdæk på, ikke? Hvor mange temperaturgrader var der var forskellen? Jamen, forskellen var jo, at der var 35 grader i Mexico, ja. Og da jeg kom hjem, der var det minus 5-10 stykker, så det var ja. 40 graders forskel. Men den kan jeg godt slå, for nu snakker jeg om at tage til Montreal i Canada i januar, ja. Og der er altså minus 29. Ej, man, det gad jeg ikke. Åh, det kan noget. Det synes jeg, altså sne og alt det her, det synes jeg også er fascinerende, og så måske kunne jeg få lov til at fiske lidt. Ja. Hvis jeg skal hakke hul på et eller andet, før jeg kommer til. Ja, du skal bruge hul i isen. men altså, ja, så nu, det går jeg lege lidt med tanken om nu. Og så Mexico. Drømmen at komme til Mexico igen, der helt sikkert til september. Mm. Fordi jeg kan komme der og dykke med valhajer. Ja. Altså, det bliver for vildt. Men, ja. Men ellers så, meetups. Jamen, jeg tænker, der, altså, jeg tror, der er også rigtig mange, der laver traffic. Nu ved jeg også ja. Unknown Kasper der, han hjælper med at lave, få tilladelse og sådan noget. Så det vil også blive lidt nemmere for folk at lave nogle traf. Ja, jeg tror, der kommer mange flere lov lige nu. Jamen, det er nok også vejen frem. Ja. Altså, hvis man gerne vil beholde sin bil i hvert fald. Ikke? Ja. Man siger, da jeg mistede mit kørekort, der var der jo ikke de der konfiskeringsregler. Da min far var dreng, eller min far var ung, der var der nogle regler. De er der stadigvæk. Så kom der de her regler, hvor man så fik mistet kørekortet. Hvis man kørte alt for stærkt, så fik man ikke bare bøder mere. De er her stadigvæk. Og de regler, vi har nu, jamen, de forsvinder jo heller ikke. Ja. Altså, vi kan jo stampe. Hvad synes du om den vanvidslov der? Ja, det er sådan lidt... Jeg kan relativt godt forstå, hvorfor det blev lavet, men de skyder lidt med spredehavn. Fordi jeg vil også våge påstå at sige, du kan godt, og nu bliver jeg nok havlet ned. Det er noget chance for, at blive havlet ned. Men i hvert fald, hvis du kører 200 på den jyske motorvej klokken 3 om natten, og der ikke er nogen, og nogen, der sætter en fotovogn op der, så har du kørt vanvidskørsel. Så har du kørt for stærkt. Mm. Altså... Ja. Men hvis du kører 40 km gennem næste gågade ved myldretiden, så har du også kørt vanvidskørsel. Ja. Så det er sådan lidt. Og jeg kan da godt se problemet i, at man tager folks bil. Lad os sige, du låner min bil, og du bliver bøffet i min Volvo. Og det er der nok gode chancer for. så er det da lidt træls, at du skal sørge for, at min bil bliver konfiskeret. Ja. Men så må man jo sige, så må man ned i banken jo, og kunne sikre gang, som så flot gælder det, fordi man skal betale, ikke? Men jeg kan godt se, hvis der er nogen, der ikke vil betale, så er det også et problem. Ja, det er klart. Det er et problem. Lån bilen ud til dine børn, og så fordi, at du måske havde et godt job, og havde en bil, der kostede 1 million. Ja, så du tager 1 million på. Så straffen er anderledes. Ja. Og det synes jeg måske ikke. Men jeg synes godt, man kunne sagtens lave en fuldstændig vanvittig bøde, uden at tage bilen. Man kan bare sige, at du bliver knaldet for at køre for stærkt et eller andet. Det bliver lige 100.000. Ja. Så ved jeg godt, at direktøren, der har en bedre løn, har... Men så kan man sige, der lavede de jo promiller, eller procentdel, det gør eller, de hvis man kører spirituskørsel. Spiritus, ja. Jamen, hvorfor laver man så ikke bare sådan en, om vi tager sgu lige 5 gange din månedsløn, og hvis du så tjener 250.000, ja, så bliver det sgu dyrt. Ja. Men hvis du kun er en netto-medarbejder, så bliver det jo stadig dyrt for dig. Mm. Altså, der er muligheder. Ja, men det er fordi, folks holdning har jeg jo hørt, er jo, at hvis du råd til at købe sådan en dyr bil, så er det jo bare, fordi du tjener de flere penge. Men det er jo ikke det. Det har jo noget med prioritering at gøre. At jeg har ikke købt sommerhus, og jeg har købt en dyr Audi. Ja. Mens den anden, min nabo der, han har jo ikke noget, nogen dyr bil, men har et dyrt sommerhus. Og så bliver han taget med, at vi tjener jo det samme. Ja. Men så fordi jeg har prioriteret at købe bil, så bliver jeg ramt hårdere, ikke? Jeg synes i hvert fald, det rammer skævt. Ja. Og hvis der ikke er nogen, der ved det, så blev startet det egentlig med, at det der med vanvidsbilisme, det startede med, at ham der inde i København ramte hende der, den 4-årige pige, på et fortov, fordi han var påvirket af narko og sprut, mener jeg faktisk. Ja, jeg tror, den første var politimanden, der røg på Langebro. Okay, men... Ja. Og så laver man en lovgivning, som bare rammer bredt. Ja. Jeg hørte jo dengang, at nede i Voldsmose dernede, at der havde borgmesteren og dem havde brug for at konfiskere nogle af de her dyre leasingbiler for gangsterne, som de kalder dem, ikke? Og der kan jeg huske, der spurgte journalisten, rammer det så ikke her for Danmark? Nej, siger han, så politiet kan godt se forskel, men det kan de jo ikke, og de må det jo heller ikke. Nej. Så det er jo alle, der bliver taget, ikke? Ja, så det er jo ikke, man kan sige, jeg vil bare påstå at sige, man skal ikke, nu kan jeg jo med god samvittighed sige, at jeg har mistet kørekort 3 gange. Ja. Jeg havde jo ikke politiet. Staten over de ting, lovgivningen, dem der laver lovene, det er der problemet ligger. Ja. Politiet er bare den udøvende magt, og så kan man selvfølgelig til en vis grænse som politibetjent måske vælge at se gennem fingre med noget. Mm. Jeg har også hele tiden sagt til nogle af de unge der, når der kommer sådan en bil, der er fuldstændig ballet, og den har 20 fejl, så bliver det meget svært for
herre betjent og lader jeg køre. Ja. Men hvis du nu kommer i en pæn bil, nu har jeg prøvet nogle gange selv, så kommer en pæn bil, og det hele det spiller, lidt for lav, larmer måske lidt for meget, der åbner luftfilter på, men så siger han, altså, ja, farvel. Ja. Det er også dejligt, herre betjent. Jeg skal hjem og se Inspektor Barnaby, så du nu må du vælge. Ja. Ikke, ja. Så man kan jo godt, og jeg siger ikke, der ikke findes MC-betjente, fordi det er også mennesker. Selvfølgelig, det er... Man kan have sovet dårligt, og konen kunne være irriterende, da man står op om morgenen og sådan noget. Så, de kan også have en lortedag. Men hovedsageligt, så regner jeg med, at politiet de er ordentlige og neutrale. Ja. Jeg tror kun, jeg har mødt én MC-betjent én gang, og det var min amerikanerbil. Det er Vordingborg, vi er tilbage i 2006-2007 stykker. Jeg holder på tanken, og jeg er ved at spille fodbold. Dengang var jeg måske lidt mere trænet, end jeg er i dag. Eller noget med tiden at gøre. Og så holder jeg på tanken, og så stiger min bil, og så har den sådan en show-nummerplade bagpå, hvor der står Buick by Riviera, eller Riviera by Buick, selvfølgelig. Mm. Nå, men det er også lige meget. Og så siger han til mig, og så er jeg helt karseklippet, og så kommer jeg der, min, jeg tror faktisk ikke, at det er om sommeren, så jeg ikke nogen trøje på, så kun shorts på, så stiger bilen. Og så siger han til mig, ja, hvis der ikke er betalt afgift til den bil der, så skriver jeg dig langt ned i helvede. Hvis du står, og hvis du står AK-register, så spørger jeg sådan, jeg var helt i chok nærmest, ikke? Hvad er AK-registeret? Nå, kriminalregisteret. Hvad er det, du mener? Okay, men der står jeg ikke, som du bare pakke din bødeblok væk, ikke? Mm. Så var jeg ved at lave en scene på tanken, ikke? Fordi jeg blev sgu sur. Jeg skal ikke forudse, fordi jeg ser ud på en bestemt måde, er sådan, der er helt sikkert kriminelle, der ikke har betalt afgifter af min bil, for det er der på alle mine biler. Det er så, hvad det er. Og så kommer han sgu lige over, det må du fandme undskylde, så ja, men det er måske også sådan lige til den gode side, og blive overfaldet på tanken. Men det er også den eneste, jeg har. Og, altså, han har haft en lortedag, fair nok. Kom videre. Ja, men han skrev der alligevel nogle bøder, ikke? Nej, han skrev mig ikke for noget som helst, for der var ikke noget at skrive, jo. Nej, jeg har det sådan set på samme måde. Jeg har rigtig, rigtig svært ved det der med, at de tager vores ejendom. Ja. I de vanvidslov der. Det har jeg virkelig svært ved. Det kan jeg ikke rigtig have. Jeg synes simpelthen, det er så grænseoverskridende. Fordi jeg tror, jeg har den der fornemmelse af, at når så går der et stykke år, nogle år, så er folk vant til det. Hvad bliver det næste, de tager? Sådan har det altid været med politik. At det, de skal, det er, at de skruer hele tiden op for bøderne. Det er det, de kan. Ja. Og så sker der jo alt muligt positivt. Ja, i 3 måneder, så passer folk på, så folk glemt det igen. Ja. Det næste, der skete, det var, de tog din 1000 kroner sædlen. Ja, den røg jeg også der. Ja, næste tager det 500 kroner sædlen, sikkert. Ja, men sådan bliver det. Jamen, de vil jo gerne generelt have alle kontanter væk, fordi så kan de styre dig fuldstændig. Ja, nu må vi se. Det bliver nok ikke i min levetid, det sådan helt forsvinder. Det tror jeg ikke nu. Jeg ved det. Ja, det tror jeg sgu. Jeg håber ikke. De har ret stor succes. Jeg håber ikke, du får ret. Nej, det gør jeg sådan set heller ikke. nej, det er jo det. Men altså, ja. Hvad så i 24 her med meetups? Bliver der noget fedt i udlandet, eller er det kun Danmark? Sverige. Ja. Sveden. Sverige, det er jo lige på den anden side. Ja, det er nemmere for os at køre Sverige, end at køre Jylland. Ja. Det må ja, vi det bare sige. Faktisk. Det er det. Lige før er det også billigere. Nej, jeg tror, broen er sgu pebet af den, ikke? Det er noget 600-700 kroner den anden vej. Ja, 440 kan jeg fortælle dig, hvis det er, at du ikke bruger noget brobis eller et eller andet. Ja, men så kan du, hvad det hedder, så er det noget, du kan få en eller anden, via brobisen kan du betale et eller andet abonnement, og så du kører over 2 gange om året, så kan det godt svare sig. Det gør jeg ikke. Nej, men det gør jeg så i år, for jeg skal jo se, om det kan, du kommer til en gang, men du tager til min brobis. Ja. Men Elmia, i påsken, og, ja, hvad fanden så? Hvad lukker træffen i august? Ja. Og så har vi kigget på et træf mere i Sverige. Okay. Vi to snakkede om, at det kunne være fedt at tage til Polen. Ja. Men der havde du lagt et eller andet. Der er jeg kommet fancy, til at booke noget. Fancy pansy homie. Så det bliver ikke i år, eller næste år. Og så har vi jo, vi skal jo til Herning Motor Show. Ja. Den 3. og 4. februar. Ja. Og så Supercross. Mig og Michael. Så vi booker et hotelværelse derovre, og så finder vi Herning. Ja, hvor fanden er Herning? Præcis. Men det kan Google mig fortælle mig. Ja. Så det er egentlig det. Så tror jeg ikke, altså så kan jeg sige, så de ferier, jeg kommer på, Canada, hvis der er noget bilhaløj derovre, jamen så er jeg frisk på den. Og så skal jeg sige selvfølgelig Mexico, der bliver nødt til at filme det samme gang til. Ud at fange fisk igen. Ja, det vil sige, det er nok det er, men jeg vil gerne have et par interviews med de der gutter, der havde bobler. Nu kan det være, at det bliver de samme, men det håber jeg kan lade sig gøre. Okay. Men ellers så er det jo meget herhjemme. Altså, jeg er heller ikke millionær, vel? Så kan jeg ikke bare rejse hele tiden. Men målet det første spørgsmål, det var du rig, sagde jeg til dig. Og når du ikke svarede ærligt, så er det typisk, fordi man er stinkende rig. Men okay så. Jeg har vel lidt penge tilbage på bankbogen. Ja, ja. Men planen var jo, dengang vi lavede YouTube-kanalen, at
målet var egentlig, at jeg har altid joket med at have sagt af det, og det virker også nogle gange lidt urealistisk. Det er også derfor, vi på tidspunkt lavede vores logo om til Straight Out of Denmark, fordi så, når vi kom til udlandet, så kunne folk se, hvor vi var fra. Mm. Ja, altså, det var måske også lige at vifte lidt for stort med armene, ikke? Men, og så... hold kæft, mand. Kan du mærke det, at hun tabte tråden? Fordi jeg skulle sidde og spille fandango om det der. Det er hvor du skal hen på træf i udlandet. Ja, nu kan jeg huske det. Det er fandme pinligt. Det er aldrig sket, før jeg har kunne holde kæft. Ja, absolut tystner. Ja. Vi tager det helt stille og roligt. Så, men... så vi skulle have været til... Det var det, nu fanger jeg det igen. Jeg var lige nej, det var ikke Polen. Jeg var lige... Nej, jeg er et helt andet sted hen. Jeg er meget varmere. Jeg har sagt, at jeg gerne vil have, at Batman 365 på et tidspunkt kunne tage til Californien og filme den californiske bilscene i 10-12 dage, betalt af YouTube-kanalen. Ja. Og hvis vi nogensinde lykkes os at gøre det... Ja, så ved jeg ikke, hvad vi skal have bag, så lukker vi. Så må vi have en ny kanal med et nyt mål. Vi går ud med et brag. Om det nogensinde kan lade sig gøre, det ved jeg ikke. Altså, jeg har midlerne til at gøre det selv. Mm. Men det er jo fordi, at jeg skal ligesom have de to andre med. Ja. Og det skal kanalen betale på en eller anden plan. Ja. Det er sgu nemt, hvis jeg bare skal betale det hele. Det ville da dejligt. Så vil jeg også kan med. Du også med? Ja, så tager jeg også med. Er der nogen, der skal med? Vi laver en indsamling om, hvem der vil være med. Ja. Ja. Så... Og ellers er der ikke nogen sindssyge, ellers, det er jo mange ting, men ellers er der ikke noget fuldstændig vanvittigt, vi skal have med her til slut om, hvad sker der i 24? Ja. Yeah. Har du langsigtede planer? Har du noget for 25, 27, 38? 30? Har du en 20-30 plan? Nej, jeg er ellers god til at lave planer, sådan, ja. Men jeg har ikke noget, ikke sådan i 25, det er for langt fremme selv for mig. Ja, okay. Men jeg har hele tiden sagt, at jeg giver YouTube-kanalen 5 år. Ja. Men, altså, så længe jeg synes, det er sjovt, eller så længe vi alle tre synes, det er sjovt at være med og lave det, så tænker jeg, at vi fortsætter med de her ting. Men altså, det kan godt være, at jeg skal skrue lidt ned for charme med at skifte de her biler ud hele tiden, fordi det er sådan lidt et pres. Ja. Både for dem som omkring mig, fordi jeg bruger jo nogen til at hjælpe mig en gang imellem. Ja. Og det kan man nok ikke blive med at byde ind med at sige, nå, men du tror, det er løgn. Det, der sker, det er, at jeg lige har købt en ny bil, og den skal du være med til at hjælpe mig at lave. Ja. Det kan man ikke. Og selvfølgelig får de folk også penge for at lave det. Jeg har ikke nogen, der sådan... Altså, Allan og Michael får ikke løn. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Jeg får heller ikke selv løn. Mm. Jeg tror, YouTube-kanalen har kostet mig, det ved jeg ikke, 75.000 i hvert fald. 85.000 inden... Altså, så det er bare det. Og det merchandise, vi har, det sælger vi jo. Vi sælger ikke ret meget af det, og det er egentlig også fair nok. Og så har vi givet meget ud til sponsorater og konkurrencer og alt muligt. Du kender dig selv, jo. Jeg sidder også bare og griner. Fordi... Og det er det, og det er jo også en måde at... Altså, men vi betaler ikke reklamer nogen steder. Vi er jo bare... det er mund til mund, meget organisk, så kører det bare derudad. Ja. Ikke? Men langsigtede planer, nu er vi 24 næste gang, ikke? Og så hedder det jo, så har vi kørt 2 år, så det hedder jo 25. Nej, 27. 27, der er... Det er 5-årsdagen. Ja, der kigger vi på det. Ja. Men som jeg sagde, har du sådan et mål, du skal være nået dertil, før du tænker, om så har det været en succes, eller er det egentlig bare det, jamen, så længe det vokser, så er det faktisk rart? Jamen, det er jo det her, der var så sindssygt. Du ved godt, vi snakker om subscribers, og vi skal fandme have nogle nye, og det skal bare gå huhaj i vilde dyr, og vi vil næsten slagte hvad som helst for at få dem. Ja. Måske var man lidt arrogant i starten og tænkte, det... Kører bare, mand. Det går bare derud af. Hold kæft, vi skovler ind, ikke? Det gør man ikke. Det gør man ikke. Vi vokser stadig, og jeg vil faktisk hellere sørge for, at de følgere, jeg har, de får noget at se på. Fordi alle har jo travlt med at fortælle, at vi skal være så og så store, og vi skal bare have nogle andre. Mm. Men så det er ligesom, så når folk så hele tiden snakker, så klemmer de dem, de egentlig har. Ja. De er jo bare ikke så vigtige. Nej, ikke mere. Det er alle de andre, vi skal have fat i. Ja. Så jeg synes, det er dem, som er med på rejsen, og kæmpe respekt for dem, der følger os. Jeg tror, vi nærmer os et par tusind nu. Ja. Tænk på, at der er 2.000 mennesker, der gider sådan lidt on off, fordi vi laver meget blandet, så det er jo ikke alle, der gider se alle afsnit. Og det skal man heller ikke, hvis man ikke gider. Det er jo fair nok. Men tænk på, at der er 2.000 mennesker, der gider at følge mig, stå og tale om noget. Det er sådan lidt surrealistisk. Ikke? Ja. Men jeg synes, så længe jeg synes, det er sjovt, at det bliver ved, at vi vokser. Og altså, målet er, jeg har faktisk ikke noget mål. Nej. Altså, ja, det er sjovt at få, altså, kunne være sjovt at få 5.000. Ja. Men når vi så har nået 5.000, så skal vi have 10. Og det stopper aldrig. Ikke? Altså, jagten på mere og mere. Men jeg vil sige, sådan mit bud er på en god størrelses hobbykanal, fordi der er ikke nogen, der kommer til at sige deres job op hos Batman 365 for at gå full retard, som jeg siger, eller gå full time, vel? Ja. Det bliver nok sådan 5-10.000 god størrelse hobbykanal. Ja. Så kan det være, at man skifter nogen ud en gang imellem. Altså, så er nogen, der gider se, at man kommer nogle nye til og sådan noget, men det tænker jeg ikke. Sådan er det altid. Ja.
Så det er egentlig, jeg har ikke sådan noget sagt, at hvis jeg ikke når 12.000 på 5 år, så gider jeg ikke mere. Hmm. Det er slet ikke det, vi er. Nej. Jeg havde den der naive, dumme holdning af det første år. Jamen, der regnede jeg med, at jeg kunne få 10.000 subscribers. Det var måske også, det var også lidt højt sat. Jamen, det er bare, fordi man ikke ved noget jo. Man forstår ikke, hvor stort arbejde det er. Men det har så lært efterfølgende. Der gik rimelig mange år før noget den punkt. Og nu er bare sådan, okay, nu er det bare sådan helt urealist. Jeg gider ikke have et mål for næste gang, fordi det bliver så voldsomt. Så bliver jeg træt. Er du tilfreds der, hvor du er nu? Og hvor længe har du brugt på det? Nu er det mig, der stiller spørgsmål. Ja, det er rigtigt. Når vi er omvendt podcast. Jamen altså, jo, jeg er tilfreds. Jeg kan jo godt lide at eksperimentere. Og lidt ligesom dig, så blander jeg jo tingene på min kanal. Og det ved jeg jo, det værste, man overhovedet kan gøre. Du blander det mere, end jeg gør. Ja, det gør jeg. Og mit problem er, at jeg magter ikke at have flere YouTube-kanaler, fordi der er de der algoritmer, så hvis du skal holde dem live, ja, så skal der ske noget hele tiden. Og jeg kan ikke have 3 YouTube-kanaler, fordi jeg både interesserer mig for teknik og biler og både. Så jeg ved godt, at jeg bliver straffet voldsomt for det. Ja, du er tech-nerd. Ja, jeg er blandet. Ja, jeg er blandet det hele, ikke? Altså, nu har jeg lavet en video om, at jeg bygger mit podcast-studie, ikke? Altså, tænker, hvor mange gider egentlig at se den? Hvor mange har du fået? Det ved jeg ikke. Har du hvornår sendte du den ud? Jamen, den er jo sendt ud i dag. Og det var en fejl, den skulle først være kommet søndag, så der kan du bare se, hvor god jeg er til YouTube. Nå, ja, okay. Men hvad hedder det? Så jo, jeg er tilfreds, men jeg synes godt nok, man lægger meget arbejde i det. Og nogle gange så sidder jeg bare og tænker på, hvor skulle mit fokus egentlig være? Jamen, altså, det problem er, man kan jo sagtens sige, jeg kunne godt, du kunne godt, mange kunne godt filme noget helt andet, lave noget helt andet content og få flere følgere. Mm. Jeg kender faktisk engang en, der har været så dum at køre til Brande Skatepark og lave sådan en stunt på sådan en løbehjul, og han har ikke kørt på skateboard, siden han var 10 år gammel. Mm. Går op på den højeste rampe, uden hjelm, uden noget som helst, og hopper ud over rampen og tænker, den succes, det er sådan, man kunne tage fart på, så kunne man komme over sådan en grav. Mm. Succesraten i mit hoved, det var i hvert fald 90%. Ja. Realistisk set var succesraten nok 5%, og jeg gør det 2 gange, ender med at brække en lillefinger og få hjernerystelse. Ja. Mm. Var det altså, smart? Nej, gud dig. Men det views? Gav det views? Det gjorde det, det er det, jeg vil frem til. Ja. Det vil folk gerne se, ikke? Ja. Men det kan min krop ikke holde til i længden. Nej. Så man kan lave mange ting, som, hvad der hedder Amager USA? Whistling Diesel? Eller, jo, ja. Han smadrer jo biler. Det kan jeg ikke se ud. Jamen, jeg får det lidt dårligt en gang imellem. Ikke? Jeg kan altså, ikke se ud. Han smadrer nogle biler og sådan noget, og det er jo også, jeg vil kalde det ressourcespil. Ja. Men det er noget, hvad det er. Men han har mange views. Ja. Men jeg har ikke lyst til, jeg har lyst til at gøre noget med de her biler, så de bliver overlever. Jeg har ikke lyst til at smadre dem. Jeg har flere gange sagt, at man kører sådan en gammel lorte Volvo, og den tuner vi, og så skal den bare se batteriet ud, og så kan vi køre ræs i den og køre sidelands. Ja. Kommer aldrig til at ske. Nej. Vel, fordi så kan vi også lige, altså. Nej, jeg har det. Altså, man kan sige, det er en af de ting, som jeg jo også godt har kunne lide med min YouTube-kanal, det er sådan at eksperimentere for at prøve at få noget viden. Så jeg har jo også prøvet det der med det der clickbait med en politibil, og ting bliver lukket. Det vil folk gerne se. Og så vil folk gerne se, hvis ting går i stykker for dig. Ja. Og det koster dig penge. Ja. Jamen, det er lidt underligt, men det der views. Det bliver lidt dyrt i længden, hvis man skal lave sådan en. Præcis, hele tiden smadrer noget dyrt, ikke? Så har jeg et spørgsmål tilbage. Ja. Hvor skal vi spise den? Ja, jeg tænker, hvad med Sunset? Det lyder for sundt. Har I ikke en flamme eller noget? Rip House. Det er noget med noget kød? Ja, der er meget kød. Hos hos. Ja, og så har jeg jo lige siddet skælet over på klokken, eller ikke klokken, for en klokken siger, ja, at vi har snakket i 1 time og 7 minutter. Og hvis vi fortsætter, ja, så bliver vi simpelthen nødt til at klippe den over i 2 den her podcast. For vi kan snakke sammen længe, Thomas. Det, ja, det ved jeg godt. Nej, men vi skal også have afsluttet podcasten i 1 time, sådan set et hvad hedder det, golden ticket minut. Nu kommer alle de kritiske spørgsmål. Nu kommer dem, der virkelig sådan gør ondt på en af dem nu. Nej, jeg tænker, at har vi ikke vendt det, der er vigtigt, og så vi kan altid lave en version 2. Jo. Ja. Og jeg har så har et tillægsspørgsmål. Ja. Hvilken sovs skal du have til din bøf? Ja, pebersovs. Okay. Så skal vi ikke slå os om banæssovsen, det er ret. Og så lige inden vi smutter, så har jeg faktisk siddet og knitter med noget. Det er ikke, fordi jeg havde siddet i lommen. Jeg kunne godt høre, der var. Men I come bearing gifts. Jeg ved, du har en Suzuki Wagon R, og den synes du skal have den på. Shitbox. Edition. Ja. Og til racerbilen. Du har jo ellers fået respekt for Wagon R. Jamen, det har jeg. Altså, jeg du var med i YouTube-racer, hvor jeg ikke var inviteret. Jo, det var du. Det var du. Du var fandme inviteret, men du havde jo dobbeltbooket. Ja. Og så får du sådan en nøglering her fra Batman 365. Ej, det er også fede, dem kan og jeg godt lide. Og står der fuck comfort, bare ser fedt ud bagpå. Så den skal du nok sætte på Audi'en, og ikke på Suzuki. Hvorfor det? De er mega fede. Jeg havde faktisk selv overvejet en gang at få lavet den. Så synes jeg bare, at jeg så hvor dyre de var.
så gad jeg ikke. Det var, fordi jeg købte en over for DDE for mange år siden. Så tænkte jeg, jeg vil også have sunget med Flyby Man, men jeg nåede aldrig så langt. Jamen, det er de meget millionære, så jeg købte dem bare. Og det var det, jeg tænker. Tilbage til det første spørgsmål, er du rig? Det betyder noget, jeg køber dem bare. Ja. Så, men så vil jeg gerne sige tak, fordi jeg måtte komme. Fedt, du gad at være med. Altså, fedt, det endelig lykkedes. Og jeg tænker, at når sæsonen er slut, så skal vi vel have en eller anden form for, at vi sidder og snakker om, hvad der så er sket. Nu, mens vi har siddet her og snakket alt det her, så har min telefon uden pis vibreret. Okay. Så jeg spørger mig at se, hvad bonus der ryger op i lommen. Er det vigtigt? Det ved jeg ikke, jeg har ikke kigget. Det kan ikke være vigtigt at sidde her. Det tænker jeg også. Vi må fokus, se. Tunnelsyn, det er det vigtige. Men tak fordi jeg måtte komme, og det har været super fedt. Og så håber jeg, at nu har vi jo snakket folk til døde rigtig meget faktisk. Og hvis der er nogen tilbage. Ja, og vendt mange ting. Og men så vil jeg gerne sige tak for samarbejdet i 23 til alle dem, vi kender. Også til dig og til de bilfraktioner, der er. Og alle de andre YouTubere. Ja. Og så ses vi der bare i 24. Ja. Så giver vi den gas igen. Jeg tænker, når den her kommer ud, er det blevet 24? Nå, godt. Nej, det vil også være den i dag. Nu er det jul. Det er 14 dage til jul. Det er 14 dage til jul, det er okay. Der er ikke langt til nytår, så det er fint nok. Så vi kan ikke nå det. Så når jeg forlader dig, Thomas, her i dag, så siger vi ses næste år. Ja. Og det er utroligt tidligt. Det er perfekt. Tak fordi du gad være med. Det var så lidt. Jeg starter noget af det fantastiske musik, så vi lige kan lave en outro.